Goddag. Nu vil de have en EU her. Statsministeren Lars Løkke Rasmussen, forsvarsministeren Claus Hjort vil have det. De radikale vil have det. Socialdemokraterne vil have det. SF vil have det. De konservative vil have det. Dansk Folkeparti vil ikke have det. Lad dem have deres EU her. Danmark skal ikke være med. Vi har et godt forankret militært samarbejde og tryghed over Vesterhavet på vej til englænderne og videre over Atlanterhavet til USA. Danmark er med i alle tænkelige sammenhænge. Vi er i øjeblikket har vi et af vores flådefartøjer eskorte for det franske hangarskib. Vi har 200 tropper i Estland. Vi har her fly og flåde overalt i Østersøen. Vi er i det arktiske område. Vi hjælper franskmændene i Mali. Vi har været ledende, hvad angår piratjagten ude i det Indiske Ocean. Vi kan ikke magte mere, og vi skal ikke under EU-kommando. De her soldater, der tager afsted, vi er i forvejen presset enormt meget. Vi har ikke ret meget militær. Og så vil Venstre og de andre partier så have, at vi skulle kunne endnu mere. Jeg er nødt til at sige det. En EU her kommer ikke til at ske. Hvis de laver en folkeafstemning, så lad den bare komme med den. De får bank, ligesom de altid gør, når de forsøger at pille ved Danmarks forbehold. Hej.